Foråret er ankommet på mere end en måde. Det synes at være lang tid siden vi stod i januar og februar, hvor vinteren nærmest også påvirkede de globale finansielle markeder. Bekymring om en ny amerikansk recession og et kinesisk kollaps er forsvundet. Væksten i Kina er efter vores vurdering steget, og det samme er væksten i USA. Når vi nu kigger frem, så starter vi med den beklageligvis lidt kedelige historie. Efter den her bedring i kinesiske data, så mener vi nu, at væksten i Kina kommer til at falde. Vores holdning er, at myndighederne har klaret den her bedring i væksten ved at lempe specielt politikkerne for boligmarkedet. Man har fået nemmere adgang til boliglån. Det har øget boligsalget. Samtidig så har de også stimuleret økonomien basalt set via finanspolitikken, hvor bankerne er blevet sat til at låne flere penge ud. Vi har ingen forventning om, at Kina begynder at stramme politikken. Men sagt på en anden måde, man kan simpelthen ikke blive ved med at lempe politikken på den samme måde og dermed hæve vækstraten, ligesom vi har gjort i de sidste 3-9 måneder. Så alene det, at man ikke kaster nyt benzin på bålet, det betyder altså, at væksten kommer til at falde lidt. Så vi forventer altså aftagende vækst i Kina 1% til 2% point ned fra de nuværende ca. 6,5%. Det er stadigvæk ikke et kollaps. Der er ikke nogen boligmarkedsboble, og vi mener stadigvæk ikke, at valutaen er fundamentalt overvurderet. Men det er altså i forhold til de sidste 3 måneder lidt mere kedelige nyheder fra Kina. Vender vi os mod USA, så er historien faktisk lidt en anden. Væksten er steget efter vores vurdering fra omkring 1 til omkring 1,5 til 2, og vi mener faktisk, at den vil fortsætte med at stige til omkring 2,5, eftersom at det allermest negative stød til amerikansk økonomi kommer fra valutaen. Ikke desto mindre, så ser vi altså nu modsat tidligere, at bankerne, som har været en meget stærk underliggende støtte for den amerikanske økonomi, at de er lidt sværere, end vi havde regnet med. Bankerne er blevet påvirket af, at oliepriserne er faldet, der er kommet nogle konkurser, og de begynder at stramme deres kreditstandarder, så altså at gøre det lidt sværere for nogle virksomheder og nogle husholdninger at få adgang til lån. Det er stadigvæk meget moderat, og det er ikke før begyndelsen på en ny recession, men det betyder bare, at før i tiden, der forventede vi, at væksten ville stige til omkring 3. Nu siger vi, at den vil stige til omkring 2,5, og jobskabelsen, som har ligget i niveauet omkring 200.000, den skal ned og ligge omkring 150.000. Det er dog stadigvæk fantastiske nyheder for den amerikanske økonomi, som snart har vokset i over 7 år. Det er stadigvæk gode nyheder, mener vi, for den amerikanske centralbank, som altså vil fortsætte med at hæve renterne. Slutligt så vender vi blikket mod Europa. Her mener vi basalt set, at vi får mere af det samme. Arbejdsløsheden er faldende, beskæftigelsen er stigende. Ikke desto mindre, så mener vi, at væksten toppede omkring 2% sidste år, og det er ganske naturligt. Valutaen er holdt op med at falde, oliepriserne er også holdt op med at falde, så de positive effekter, som den europæiske økonomi har fået herfra, jamen de vander sig lige så stille og roligt ud. Så lægger vi det hele sammen, så fokuserer vi altså stadigvæk på, at det sunde banksystem kommer til at støtte væksten, og det vil det gøre lige så længe, at ECB holder en meget lempelig pengepolitik især. Og det forventer vi altså var ved mange kvartaler endnu. Så mere af det samme i Euroland, trods selvfølgelig en masse politiske udfordringer. Så summerer vi op, så er de gode nyheder, at vi forventer fortsat vækst i global økonomi. Det er gode nyheder. Omvendt så er det kedelige budskab altså også, at væksten i Kina efter vores vurdering, og det er det nye, vil begynde at aftage en smule. Men husk på, at selvom der dukker nogle dårlige nyheder op, også på den politiske side, så regner vi altså med, at det globale opsving fortsætter.